I den her video skal det igen handle lidt om løsning af andengradsligninger, men nu vil jeg forsøge at bevise løsningsform. Som vi tidligere har set, så er en andengradsligning det er en ligning på formen ax i anden plus bx plus c er lige 0, hvor der gælder, at koefficienten a her, den ikke må være 0. Den skal altså være forskellig fra 0. Som vi har set, så handler det om at få omskrevet ligningen på den her form, så man kan genkende a, b og c, og dermed udregne diskriminanten d lige med b i anden minus 4ac, og så alt afhængig af diskriminantens fortegn, så finder man ud af, om der er 0, 1 eller 2 løsninger til andengradsligningen. Det er jo nemlig således, at hvis diskriminanten er negativ, altså mindre end 0, så er der ingen løsninger til ligningen. Hvis diskriminanten skulle gå hen og blive præcis lige 0, så er der netop én løsning, som er x lige med minus b over 2a. Og hvis diskriminanten er positiv, så er der 2 løsninger til andengradsligningen, nemlig x lige minus b plus kvadrat d over 2a, eller x lige minus b minus kvadrat d over 2a. Og sagen er, det har vi brugt nogle gange, og det ser ud til at virke, men jeg vil nu forsøge at bevise, at det her det faktisk er sandt. Så lad os prøve at kigge lidt på beviset for det her. Så det starter selvfølgelig med, at man har sin andengradsligning på formen ax i anden plus bx plus c lige 0, og vi antager, at a her er forskellig fra 0. Det der er problemet, det er selvfølgelig, at vi ikke rigtig kan komme videre herfra sådan umiddelbart. Vi kan jo ikke umiddelbart slutte herfra, at det her det er sandt. Så spørgsmålet er, hvordan kommer man fra det her, og så over til, at det her det faktisk er sandt. Og ideen er, at vi vil prøve at bruge de almindelige omformningsregler ved ligningsløsning til at omskrive den her ligning til at være en ligning, vi nemmere kan konkludere noget på i forhold til den her. Noget af det, man gerne må gøre, når man har med ligninger at gøre, det er, at man må gerne gange ligningen igennem med et tal, så længe det her tal det ikke er 0. Så jeg får nu lyst til at gange ligningen her igennem med et tal, som ikke er 0. Det virker måske lidt mærkeligt, men jeg får lyst til at gange ligningen igennem med tallet 4a. Som andre ord, jeg ganger venstre siden af ligningen med 4a. Og så skal jeg selvfølgelig også huske at gange med 4a på højre siden. Og jeg ved godt, det virker umiddelbart som et lidt mærkeligt valg, men vi skal se de lidt underlige valg, vi træffer hernede af det kommer til at virke, kan man sige. Vi skal lige også huske, at tallet 4a er selvfølgelig ikke 0, fordi vi jo har antaget, at a her det er forskelligt fra 0. Så 4 er selvfølgelig heller ikke 0. Hvis vi gør det her, det var i hvert fald tilladt, så skal vi huske, at vi skal gange ind i parentesen, så ind på alle led. Så hvis vi reducerer lidt her, så kommer ligningen med andre ord til at se ud. 4 gange a gange x i anden, det giver 4a i anden, x i anden. Så har vi ganget ind på første led. Plus, så skal vi gange 4a ind på anden led her, det giver bare 4 gange a gange b gange x. Og vi skal gange ind på sidste led, og det giver 4 gange a gange c. Og højre siden herovre, ja 0 gange 4a, det giver stadigvæk bare 0. Det vi så har opnået, det er, at ligningen nu ser sådan her ud. Så om vi løser den her ligning, eller vi løser den oprindelige ligning, det er fuldstændig lige meget. De har samme løsningsmængde. Og jeg ved godt, det ikke nødvendigvis lige ser kønner ud, men vi er heller ikke helt færdige med at omforme på det. Det næste, vi vil gøre i det her, det er, at vi vil lægge et tal til på begge sider. Og vi vil lægge tallet b i anden til på begge sider, hvor mærkeligt det end måtte lyde. Men det er i hvert fald tilladt, så vi prøver at lægge b i anden til på venstre side. Og så skal vi selvfølgelig også huske at gøre det samme på højre side. Nu er ligningen så på formen, hvis vi lige reducerer igen. 4a i anden, x i anden, plus 4abx, plus 4ac, plus b i anden, lige med b i anden her på højre side. Okay, og det næste skridt, det er så at trække et tal fra på begge sider, som man selvfølgelig også må gøre, når man løser ligninger. Og det tal, vi ønsker at trække fra, det er tallet 4ac faktisk, som er sådan en led, der står her. Så vi trækker 4ac fra på begge sider. Trækker 4ac fra på venstre side, og husker at gøre nøjagtigt det samme på højre side. Så er ligningen så på formen
Hvis vi reducerer igen, 4a i anden x i anden plus 4abx. Ja, det her led 4ac, det går jo så ud med minus 4ac her, så der står plus b anden her. Og på højre siden, der står så b anden minus 4ac. Og det genkender vi som det tal. b anden minus 4 er netop det, vi plejer at kalde diskriminanten. Så lad os bare lige fremadrettet lige indføre, at i stedet for at skrive det her hver gang, og sige, at det her, det vil vi kalde for d. Det vi kommer frem til nu, det er altså, at ligningen, den oprindelige ligning, lige så godt kan se ud på den her form. Man kan selvfølgelig sige, her på højre siden står der altså d, som står for det her. Og man kan sige, det ser jo umiddelbart ikke kønnere ud på nogen måde. Faktisk ser det værre ud end den oprindelige ligning, så hvad har det her hjulpet? Og sagen er, at det har hjulpet på præcis en måde, fordi hvis man kigger efter, så vil man muligvis kunne genkende venstre siden her som kvadrat på en toledet størrelse. Nu skriver jeg det lige op, og så kan man jo se, at det måske bare er en fantastisk god idé. Det her over kan nemlig skrives som 2 gange a gange x plus b, det hele i anden, altså en toledet størrelse kvadreret. Som andre ord, venstre siden påstår jeg kan skrives på følgende måde her, og det kan være, at vi lige skal overbevise os selv om, at det faktisk er rigtigt. Så hvis man kigger på 2 gange a x plus b i anden, ja, så er det jo 2ax plus b ganget med sig selv. Så man kan bruge en kvadratsætning på det, men man kan simpelthen også bare prøve at gange ud og se, hvad det giver. Og det man ser her, det er, at alle ledene her skal ganges med alle ledene. Så man har 2 gange a gange x, som skal ganges med 2 gange a gange x. Og det giver 4 gange a i anden gange x i anden. Så det var altså de to led her. De to første led her. Sorry, de her to. Den her gang sammen. Så skal vi have 2 gange a gange x gange b herovre. Det giver 2 gange a bx, hvis vi lige skriver faktorerne i en mere rimelig rækkefølge. Så det var første led her ganget med andet led over en anden parentes. Så skal ledet her, b, skal ganges med 2ax, og b gange 2 gange a gange x, det er også det samme som 2abx. Og til sidst skal b ganges med b, og det giver jo som bekendt b i anden. Så alt i alt giver det her altså 4a i anden, x i anden, plus, og 2abx plus 2abx mere, det giver jo 4abx plus b i anden. Og hvis vi sammenligner med det her, kan vi se, at det præcis er, hvad der stod i linjen for oven her. Så det vi har opnået med de her lidt mærkelige omformninger i ligningen her, det er, at vi er kommet frem til følgende ligning. Og den her, det er faktisk noget, vi kan drage nogle konklusioner af i forhold til nogle af de oprindelige, eller nogle af de foregående ligninger her. Så lad os kigge lidt på det. I helt konkrete angrebsligninger, der kender man jo så A, B og C, og dermed også diskriminanten D. Og diskriminanten D, kan den være negativ? Ja, sagtens. Det kan sagtens gå hen og være et negativt tal. Det kan også sagtens gå hen og være præcis 0, og det kan også sagtens være et positivt tal. Det kommer helt an på den konkrete angrebsligning, man har med at gøre. Så hvis vi kigger på tilfælde, hvor det er negativ, jamen så står der her, hvis vi kigger på den her ligning, jamen så står der her, at man skal finde et x således at 2 gange a gange x plus b, det tal her, sat i anden, skal give det negative tal d. Og det er der som bekendt, ikke muligt, så med andre ord, vi kan ikke finde et tal, som kvadreret giver et negativt tal, så med andre ord, det er der simpelthen ingen løsninger til det her. Hvis vi så kigger på tilfælde, hvor diskriminanten går hen og bliver præcis lige 0, jamen så skal vi med andre ord finde x således at 2 gange a gange x plus b, det tal her, kvadreret, altså sat i anden, skal give 0. Så
Med andre ord, vi skal løse det her. Husk, at A og B vil være kendte tal i de konkrete tilfælde. Så vi skal med andre ord finde x, således at det her det er opfyldt. Jamen, hvis tallet 2 af x plus b i anden skal give 0, jamen så må det betyde, hvis man tager kvadratrodet på begge sider, at 2 af x plus b skal være lige med 0. Det er den eneste måde, at indmaden her i parentesen, at det giver 0. Og hvis vi isolerer x herfra, jamen så trækker vi b fra, så får vi at 2 af x, trækker b fra på begge sider, det giver altså minus b, og for at isolere x, så dividerer vi igennem med 2a på begge sider, som jo ikke er 0, fordi a ikke er 0, jamen så får man at x er lige med minus b over 2a, præcis som ønsket. Kigger vi nu på den sidste mulighed, nemlig at diskriminanten er et positivt tal, så skal vi med andre ord finde x, således at 2 af x plus b, det tal her, kvadreret, det giver det positive tal d. Og hvis vi løser den her ligning, ja, så i næste skridt, så indser vi, at der faktisk er, vi vil tage kvadratroden på begge sider, men faktisk er der to muligheder. Hvis vi lige går over og kigger på et andet tilfælde, find tallet p, således at p i anden det er lige med 9. Ja, så tror jeg, at de fleste de med det samme siger, at 3 det er en løsning, fordi at man vil tage kvadratroden af 9, og det giver jo lige med 3. Men faktisk er tallet minus 3 jo også en løsning, fordi at minus 3 i anden også giver 9. Så faktisk er plus minus kvadratroden af 9, som giver plus minus 3, de er faktisk begge to løsninger. Så sådan er det faktisk også her i det her tilfælde. For at komme videre, jamen så ser vi, at indmaden, altså det der står inde i parentesen, 2 af x plus b, det skal være enten plus eller minus kvadratroden af d. Fordi så passer ligningen, det vil være løsning til ligningen heroppe. Og igen, så isolerer vi x herfra. Vi vil trække b fra på begge sider, så får man at 2 af x er lige med. Nu skriver jeg lige minus b først, og det kommer til at ligne, men hvis vi trækker b fra, på højre siden kan man lige så godt skrive det foran her. Vi skal bare huske at have fortegn med. Og så dividerer vi igennem med 2a på begge sider, og så får vi at løsningen bliver minus b plus minus kvadratroden d divideret med 2a. Og her i den her korte skrivemåde, der står altså begge løsningerne til ligningen, nemlig henholdsvis den løsning, hvor der er plus her, og den anden løsning, hvor der er et minus her. Så det her, det løser altså den her ligning, som var det samme som den, og løsningen til den ligning var præcis det samme som løsning til den oprindelige ligning. Så ved hjælp af de her lidt underlige omformninger med at gange igennem med mærkelige tal og så videre, så kommer man ned til en ligning her, som vi bedre kan konkludere noget ud fra, nemlig de her 3 tilfælde. Så det her, det var beviset for løsningsformen til andengradsligninger. Tak fordi I kiggede med.